Ja, det er underligt. Hvorfor? Det kan ikke være rigtigt. Prøv nu at forstå, at sådan nogle ting sker. Agnes! Han kan ikke være død. Det kan ikke bare ske. Vel? Jo, men... Ea? Jo. Men sådan er det nu engang. Tror du ikke også, jeg er ked af det? Men der er intet at gøre. Har du set det her klassebillede? Hvad er det med det? Det er et klassebillede fra 5. Det var lige inden de flyttede væk. Ja, kom med ned i stuen igen. Det er ikke sundt for dig at være på hans værelse. Ja. Ja. Agnes, du skal lige komme herover. Ja, klokken er 3. Kender du overhovedet klokken? Ja, ja, kom nu bare. Ja, ja, jeg er der om 5 minutter. Fedt, vi ses. Hej. Nu har jeg kigget på billedet af Mads 1000 gange. Jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at han begik selvmord. Nej, men nu ved du heller ikke, hvad der ligger bag. Men hvorfor skulle jeg gøre det? Du ved, jeg er optimistisk anlagt og tror på, hvad folk siger. Specielt dig. Men jeg tror altså ikke på, at der er sket noget ulovligt. Jeg tror bare, at han begik selvmord. Jeg tror, han blev dræbt. Dræbt? Ja. Men hvorfor skulle han begå selvmord? Han havde jo Laura, hans kæreste. Det ved jeg ikke. Men tror du virkelig, han blev dræbt? Ja. Det er det eneste, der giver mening i mit hoved. Okay så. Okay, hvad? Vi kan godt undersøge sagen. Det skader vel ikke? Tak, Agnes. Godt. Vi går i gang i morgen. Jeg er virkelig træt. Det samme er jeg. Nu tror jeg, vi er hjem og sove. Okay. Vi ses i morgen. Vi ses. Ja? Agnes, jeg skal lige vise dig noget. Jamen, hej. Lad os få et overblik over mordet. Ja, hvis der var noget. Ja, men det er der. Mads forsvinder mandag aften. Hvad sker der så? Der bliver slået larm om, at han er væk, og så finder de ham her omkring. Ja, måske skal vi tænke andre veje. Hvordan andre veje? I stedet for at tænke på, hvordan det er sket,
skal vi måske tænke på, hvorfor handlingen er udført. Prøv at tænke, hvorfor ville nogen af med Mads? Det var der vel ingen, der ville. Han var jo ret populær. Ja, nemlig. Vi ved, at der var mange, der synes om Mads. Men hver en person vil have nogle modstandere. Så du tror, at hvis vi finder en person, der ikke kunne lide Mads, vil være den samme person, som dræbte ham? Jeg tror, at der har været en, der har hadet Mads så meget, at han eller hun slår ham ihjel. Så er det vel let nok. Så skal vi jo bare tale med alle, der har tanker. Ja, der må jo være nogen, der skiller sig ud. Kom, vi går nu. Hvorhen? Det skal jeg vise dig. Godt, så tager jeg Lærke med. Lærke? Hvorfor skal hun med? Jeg troede kun, det var os to. Ja, men jeg havde en aftale med hende i dag. Ja, ja. Bare lad mig stikke. Ja, hvorfor er vi her igen? Fordi det var Mads yndlingssted. Hvorfor har jeg så aldrig hørt om det? Prøv kun at fortælle mig. Jeg forstår ikke helt, hvorfor er vi her. Prøv du bare finde et eller andet bad. Åh, du bliver mig noget at arbejde med. Men jeg har altså en aftale. Med hvem? Med Peter. I ved jo godt, vi er bare gode venner. Ja, ja. Du er hyggelig. Tak. Vi ses. Vi ses. Hej. Hey, Lærke, må jeg lige låne din mobil? Jo, hvad skal du bruge den til? Jeg skal så bare se nogle billeder fra sidste sommer. Det gør du bare. Det er godt, at vejret er blevet bedre. Du blev mobbet, ikke? Hvorfor spørger du om det? Jo, du gjorde. Ja, af Mads. Men hvordan kunne du gøre det? Hvad taler du om? Du havde Mads, ja. Han mobbede mig gennem hele min skoletid. Jeg kom grædende hjem næsten hver dag. Gjorde mit liv til et helvede. Ikke kun for mig, også for mine forældre. Aner ikke, hvad jeg gjorde ham. Jeg blev psykisk nedbrudt. Fuldstændig. Ingen forstod mig. Kun Peter. For han stod i samme situation. Men du dræbte ham! Du dræbte min fætter! Dræbte ham! Nej, Ea. Det kan godt være, at Mads var en idiot. Men jeg kunne ikke finde på at dræbe ham. Hvis du ikke gjorde det, hvem dræbte så Mads? De eneste, jeg nogensinde har fortalt, og mine følelser er Agnes og... Hvem? Peter. Peter? Nej. Ej, det kunne Peter ikke finde på. Han er min bedste ven. Ja, din bedste ven. Dræbte Peter Mads. Nå, jamen, hvorfor har jeg ikke tænkt på det noget før? Peter, han forsvandt jo også i mandags, og har vel derfor intet alibi. Vi må finde Peter. Hvor er Peter? Peter er... sammen med Agnes. Agnes? Tror du, Peter kunne finde på at gøre hende noget? Jeg tør ikke frygte det. Kom. Ea og jeg er faktisk kommet tættere på sporet af, hvem der dræbte Mads. Dræbt? Jeg troede, at han begik selvmord. Spændende, var det? Ja, det er meget spændende, men har jeg ikke fortalt dig det? Hey. Hvor langt er I kommet? Langt. Vi er tæt på. Du skal lige se noget ind i den her bygning. Okay, hvad er det? Kommer du eller hvad? Ja, jeg kommer. Peter!
skal du høre godt efter. Jeg fortæller dig kun det her én gang. Jeg gjorde det for din venindes skyld. Vi var til salg så gode venner. Mads mobbede hende. Hun blev så forfærdelig ked af det. Det drejer sig simpelthen om hævn. Du er syg. Desuden så... Jeg kunne heller ikke leve med at... se hende sammen med nogen. Fordi hun er min. Kun min! Mads udbyder hende, og nu skal jeg have hævn! Det var hele tiden meningen. Det har det altid været. Hun er min alene. Og jeg vil have dræbt dig for det samme. Skynd dig! Så hun kan se, hvor meget jeg elsker hende. Hvor meget hun betyder for mig. Død. Jeg tror det. Han ser rimelig død ud.